Det bliver en kamp, hvor vi kan spille helt frit. Vi skal møde et af ligaens bedste hold, som har haft et stabilt niveau og præsteret rigtig godt over hele sæsonen. Og det kan man sige, det er jo det diametrale modsatte af den situation, vi er i. Så vi har alt at vinde og skal bare ud og spille. Ja, har vi reelt en chance i morgen med den steam, der har været af nederlag og sejre til København? Hvad, har vi en chance? Jamen, har altid en chance. Bolden er rundt, der er et mål i begge ender, og alle må tage 3 skridt går ud fra. Så chancen, den er der, og det er den altid. Den havde måske været større mod nogle andre hold, og måske ikke. Altså, det kan lige præcis måske være København, der skal sætte os i gang. Og hvem skal vi være særlig opmærksom på fra København af? Om København har jo faktisk stjernespillere på alle positioner. Men jeg synes, deres hollandske Dolfer, Kelly Dolfer og Jenny Alm er nogle fantastiske skytter, som vi i hvert fald skal være opmærksom på. De har også et par rigtig dygtige højre backs og nogle Mike Kravballe på playmaker, som jeg altid synes kommer med en god indsats.